Jeg vil gerne lave en video, hvor jeg skal vise, hvad man er bange for, når man har fobi. Man kan i hvert fald have fobi for hunde. Hej. Gizmo. Kom her. Kom her. Er der noget galt? Jeg har fobi for hunde. Nu. Man kan også godt være bange for at spise alt for meget for at blive fed. Jeg elsker bananer. Man kan også godt være bange for at være ensom. Jeg elsker bananer. Hej, kan du være sammen i dag? Hvorfor ikke? Det skulle du også lige meget, om du skal til fødselsdag eller ej. Hvorfor ikke? Nå. Hej. Elsk din familie meget meget. Og så tager du ikke engang telefonen, og nu er på telefonsvarer. Nå, ring til mig. Hvorfor er det, at jeg er så meget alene? Jeg hader det. Man kan også godt være bange for højder. Nu. Okay, jeg skal have den. Tag det roligt. Tag det roligt. Går jeg aldrig igen. Man kan også godt være bange for mennesker. Nu! Ej. Ej, nu er der for mange.